Næste dag gik der en begejstringsbølge
Yeah.
takkede Lars Peter for den enestående modtagelse, som han havde fået, og som var en rigelig belønning for de strabasser, som han i de sidste dage havde måttet igennem på landevejen. Han begyndte derefter en længere palaver om, at hans styltetur skulle ses i en større sammenhæng som et symbol på et eller andet. Og selvom der ikke var et menneske, der forstod et suk af, hvad han mente, fandt hans jævne ord alligevel igen klang i mængden, og bifaldsråbene lød på ny. Så lynede fotografernes lamper igen, og pressefolkene flokkedes om Lars Peter og krassede i øvrigt ned, da han udtalte, at hvis alle bare ville lære at gå på stylter og gå i vandet om vinteren, så ville meget se anderledes ud, og forståelsen mellem folkeslagene ville blive større, så krig kunne undgås. Endelig var modtagelsen slut, og Lars Peter blev i bilen kørt til hotellet for at klæde sig om og hvile ud, inden han skulle deltage i den store middag til 75 kroner kuverten, som kommunen havde arrangeret til hans ære. Stykke lever på steg siden i skægget, sagde Christine.